Så skal det handle om luftforurening, for nye tal viser, at den største luftforureningssynder er skibstrafikken. Luftforureningen fra hele Danmark, blandt andet biltrafikken, medfører sundhedsudgifter på knap 4 milliarder om året. Til sammenligning medfører den internationale skibstrafik fra Østersøen, Nordsøen og de indre danske farvande så mange sygdomme og dødsfald, at den årlige regning løber op i 6 milliarder, altså 2 milliarder mere. Det viser de nyeste tal fra Statens Forskningscenter for Energi, Miljø og Sundhed. Og nu kan jeg byde velkommen her i studiet til dig, Christian Eyde. Du er direktør i firmaet DK Group, og I har jo længe arbejdet med at forbedre miljøet, i hvert fald ved at kigge på skibsmotorer og give nye teknologivenlige, altså teknologiske løsninger på forureningsproblemerne. Kan du ikke lige fortælle os, hvorfor er det så stort et problem stadigvæk med skibe, der forurener? Jamen altså, det er et stort problem, fordi skibsfarten med mere end 90.000 skibe globalt er en industri, som vi alle sammen er afhængige af, og hvor der i virkeligheden ikke rigtig findes nogen alternativer til, hvordan man effektivt kan transportere de her varer, som indgår i verdenshandlen. Og det samlede brændstofsforbrug er ikke bare enormt stort. Altså, vi taler om 8% af det samlede olieforbrug i verden. Og hvis man skulle placere skibsfarten på den nationale liste over de største forurenere, så ville de formentlig ligge nummer 2 efter Kina. Så det siger lidt om omfanget på det problem, som skibsfarten står overfor. Og hvad kan man så? Kan man sætte nogle tal på, hvor meget sådan nogle skibe forurener, for eksempel i forhold til biltrafik? Ja, altså et stort containerskib, som vi for eksempel i Danmark kender det fra Mærsk, men som jo faktisk ikke engang længere er det største i verden, det forurener lige så meget som 50 millioner biler. Og et stort containerskib? Et stort containerskib. 50 millioner biler? Ja, og det skyldes selvfølgelig, at skib sejler på råolie, og hvad hedder det? Det er, der ikke bliver brugt katalysatorer som scrubber, der som er pålagt altså landbaserede kraftværker eller katalysatorer, som der er blevet sat på biler for mere end 20 år siden. Men hvorfor er de ting ikke blevet indført? Hvorfor er der for eksempel ikke katalysatorer for skibe, når det nu har været det for biler i mange år? Ja, altså man kan vel sige, at skibsfarten er lidt uden for vores normale synsvidde. Vi tænker ikke så meget over det. Vi går ikke rundt og tænker på, hvor skibene sejler rundt, hvorimod bilerne, det er dem, vi ser foran os. Og skibsfarten har også ligget lidt uden for normal national lovgivning med hensyn til, hvordan man kunne regulere omkring de her ting. Hvad er det så for løsninger, man kan komme op med? Nu er I nogle af dem, der arbejder med løsningsmodeller. Hvad kan man gøre for, at skibene forurener mindre? Jamen altså, man kunne jo for eksempel starte med at gennemføre en lov, hvor der var tvungen reduktion, altså 50% tvungen reduktion af brændstofsforbruget, som ville føre til en direkte reduktion af CO2-udslippet. Og så kunne man gennemføre tvungen brug af katalysatorer, dem som vi kender fra den landbaserede industri, og som der findes til skibe, men som der ikke er blevet implementeret. Men hvorfor er det ikke sket? Jamen det er det vel ikke, fordi at igennem mange år så har det været et politisk problem, det her med, at man skulle finde en global løsning. Og faktisk er det vel sådan så, at det her med globale løsninger, det er en utopi. Fordi det kræver inden for IMO og inden for FN-systemet, at alle lande sige, skal være. IMO er samarbejdsorganisationen for skibsfart. Ja, det er den internationale maritime organisation, og den kræver, at alle lande skal være enige. Og det kommer ikke til at ske inden for en tidsramme, som vil være acceptabelt her. Og derfor vil det give langt mere mening at sigte mod nogle lokale løsninger. Altså i Danmark kunne man for eksempel starte med at sige, jamen, skibe kan ikke få lov til at sejle ind i danske farvande, medmindre de har miljøbesparende teknologier ombord på skibene. Og det samme vil man kunne sige på alle de væsentligste havne i Europa. Og der er faktisk fortilfælde for, hvordan det her været gjort med stor succes. I USA har man gjort det med hensyn til dobbeltskibsskrove, efter man havde Exxon Valdez-ulykken for mange år siden. Men vil det sige, at den danske regering efter din mening har været slap?
Jamen altså, jeg synes godt, vi kan tillade os at sige, at det her med, at man bliver ved med at fokusere på en global løsning, det er selvfølgelig rigtigt, at det kræver en global løsning, men det er jo ikke ensbetydende med, at det er den eneste måde at angribe det her problem på. Men miljøministeren, som tidligere var på besøg her i studiet, siger jo, at så vil han ødelægge konkurrenceevnen for eksempel de danske rederier, hvis han laver skrappere regler for skibe i Danmark. Jo, men det, som jeg siger, det er, at hvis man lavede en lovgivning, for eksempel, der sagde, at i Europa, der måtte du ikke få lov til at sejle ind i europæiske havne, medmindre du havde de her teknologier ombord, eller for den sags skyld bare i Danmark. Det er jo ikke et angreb på danske skibe, det er et angreb, eller hvad kan man sige, en foranstaltning over for alle de skibe, uanset hvor de kommer fra, hvis de gerne vil ind i vores havne. Hvad er så den reelle forklaring på, sådan som du ser det, at de her ting ikke er blevet strammet op? Jamen, det er jo denne her... Er det hensynet til industrien? Det er vel denne her politiske holdning til, at man har ønsket en global løsning, men måske ikke rigtig har forstået, at det er en form for utopi. Og om der deri ligger et hensyn til industrien, det vil jeg overlade til nogle andre. Christian Eyde, tak fordi du kom her på News. Og miljøminister Troels Lund Poulsen erkender, at forureningen er et stort problem, men han vil ikke lave en bindende aftale, som kun gælder for Danmark, og det er, fordi det vil påvirke vores konkurrenceevne. Det sagde han tidligere her på News. I alt for mange år har haft svært ved at nå frem til en bindende international aftale, og det er jo afgørende, for det er jo internationale skibe, der sejler uden for Danmarks kyster, og derfor skal vi have en aftale. Og det fik vi så også i oktober måned 2008, der fik vi meget skærpet krav gennem det, der hedder IMO. Så det er heldigvis sket, men inden de aftaler så helt præcis bliver omsat til lovgivning, så kan der godt gå et par år. Men der er vel ikke noget, der forhindrer dig som dansk miljøminister i at lave særlige stramme regler for danske rederier? Jo, der er jo i hvert fald den overordnede ting, man bliver nødt til at tænke sig godt omkring, nemlig hvis man laver særlige regler i internationale farvand. Det kan vi ikke påbyde fra dansk side, men det er da klart, jeg kunne godt vælge at stramme reglerne for de danske rederier, men så ved vi jo godt, hvad der sker. Det er jo ikke særlig svært, så flytter de jo uden for Danmark. Så det, der er løsningen, det er at arbejde videre i IMO-sporet, sørge for, at reglerne bliver endnu skrappere. De er blevet skærpet betragteligt her i efteråret, men bliv ved med at sørge for, at vi får skrappere internationale regler. Det kommer til at virke. Og på den anden side, så også det, som jeg præsenterede i sidste uge, bruge midlerne fra miljøteknologipuljen til at fremme nogle af de mere miljøvenlige teknologier inden for skibsfart. Men Mærsk for eksempel ville vel ikke flytte til udlandet, hvis du besluttede dig for, som den danske regering, for skrappere regler? Jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, at hvis skibsejerne i Danmark bliver pålagt nogle andre omkostninger end for eksempel i Bahamas, så flytter de jo skibene væk fra Danmark. Det er jo ikke svært, og det er jo derfor, at vi bliver nødt til at have nogle bindende internationale regler, og vi bliver også nødt til at få dem endnu mere skærpe, end vi fik her i efteråret. Men hvorfor er det så svært at få skrappere regler igennem i IMO, altså den internationale organisation for skibsfart? Jamen, det er det jo ikke mindst, fordi at det er jo alle verdens lande, der skal blive enige om skærpe regler. Enhver, der kender FN-systemet, ved jo, at det er også svært at opnå enighed der. Og derfor vil jeg sige, at det var en meget stor sejr for Danmark, at vi i efteråret blev enige med de andre lande i verden om skærpede regler. Det er noget, vi har kæmpet for i de sidste 5-6 år fra dansk side. Så der sker heldigvis noget. Det betyder også, at i løbet af det kommende år, så vil vi opleve en forbedret luftkvalitet. Fordi det her problem er stort, og det skal vi også gøre noget ved. Dansk Folkeparti præsenterede i dag sit bud på en bandepakke, og pakken kritiseres fra flere sider af Folketingssalen. Men lad os først lige se på de mest markante punkter i pakken.